gerade nicht wirklich hören, weil das hätten wir smacht dem her vor. Nej, det var nogen, jeg fik erfare, og nu skal I prøve at åbne. Jeg tror, jeg skal ryste dem først, Marla. Jeg skal. Okay. Jeg står der. Wow, det bliver spændende, hvad det smag. Hvad var det, din hed? Var det Twix? Og hvad var din, var Marla? M&M's. Åh. Drikker. Skal man drikke eller sprøjte det ind i munden? Drik. Det er klikke. Det er ligesom en drik. Åh. Oh. Ej, Sofia sagde ikke den samme. Se. Åh. Oh. Ej, Sofia, du kom til at tage det der af. Mm. Det er hun da også nødt til. Du er nødt til at pille det der ned af. Så kommer der jo ikke noget. Det er rigtigt, Sofia. Hvad skal jeg gøre? I skal lige tage det der af først, og så skal I prøve. Men det var der ikke på mig. Var der ikke? Nå. Amma, I kan hjælpe dig, for jeg holder jo lige kamera. Ja, men hvad skal man med det? Jeg hjælper dig, hvis du hjælper Sofia med at tage det der sølv af. Jeg ser lige, Malle, om du ikke har noget på dit? Det har jeg. Jo, det har du. Mm. Det skal lige af først, inden man kan... Inden man kan skrue den på og drikke. Mor, så skal vi skrue dem på bagefter. Du skal hjælpe mig med dem. Okay, jeg ser lige, om du kan, så gør jeg det. Det gør jeg lige. Skal du skrue den på, ligesom jeg gjorde på Sofias? Er det kakao? Nej. Vores smag. Jeg fik jo en. Du skal have lidt tilbage. Mm. Er den god? Den smager ligesom kakao. Mm. Det er du. Okay, jeg smager lige en tår. Det smager som Raider, eller? Så kom med den mal til at bære dig lige. Har du skruet den helt på, så den er stram? Nej. Skal du hive den her op? Okay. Sådan, tror jeg. Prøv nu. Det smager lidt fast. Hvad smager? Hvordan smager det? Smager det det der M&M's? Hvad smager? Det smager kakao. Ja. Det er kakao. Mm, man tror ikke, de skulle have været på køl. Nej. Så det nok været lidt bedre, hvis de var kolde. Måske derfor, der er snefler på. Det skal is, mener du? Ja. Jeg ved det, jeg synes bare ikke, det smager helt lige så godt, som hvis de har været på køl og var iskolde. Der skal jeg det. Ja. Kom og væk. I sætter dem lige på køl. Og så skal vi pakke dem her ud. Det her, det var nogen, Sofia fandt. Ja, det var mig. Var det dig, Maller? Så kan du åbne sådan en imens. Ej, hvorfor putter du ikke låg, ikke du vælter flasken, skat? Jeg tror, du skal putte låg på, for det kan også have din på køl. Jeg kunne lige have den. Okay. Jeg lægger den bare sådan. Jeg putter altså lige låg på, ikke I får vælte den. Sofia, du må hente dit legetøj på bordet bagved imens, så også I kan vise det legetøj, I fik købt. Det er mini. Ej, hvor er det små. Men det... Er det sådan nogen, der er... Altså, der er jo ikke noget slik, sådan, der er sundt, men det kan være, det er sådan noget... Det er myslibar. Myslibar. Det ser meget lækkert ud. Det her er ligesom anderledes. Ja. Fordi jeg plejer ikke at have sådan noget chokolade henover. Nej. Og det er heller ikke i mening. Ej, det var nogen af mig, Sofia lige fik lyst til. Ej, hvor ser det lækkert ud. Ude i Kvickly hører det højt. Man skal også forkæle sig, når det er sommerferie. Ikke? Og far oplever at tage en lille lur. Og hvis I vil vide, hvorfor Thomas er så træt, så skal I lige ind og læse min blog. Hvad der skete i nat eller tidlig i morges. Skal I lige hoppe ind på min Instagram, Sanne Ville Family Official. Der er sådan en link foran, I kan trykke på, så ryger I direkte ind på min blog. Eller I kan gå på Google og skrive på Google, kan I skrive sanneville.family.dk. Så ryger I også ind på min blog. Så kan I læse, hvad der skete her til morgen, der gør, at Thomas er så træt i dag. Malle, du er snart ligesom mig. Malle, hun skal også have billedet alting. Ja, skal vi ikke åbne det? Jeres legetøj? Det er dinosaurer, skal den i vand? Mm. Du kan se dig på. Uh. Ja. Det bliver spændt. Spændende, så skal vi lave en skål med vand. Men den kommer ikke. Den kommer ikke i dag, tror jeg. Nej, der går nogle dage, før ægget klækker ud. Mm. Men Malle, skal vi gå med din dukke? Skal vi først gerne lige have den her? Ej, du bliver YouTuber og blogger ligesom din mor. Du skal også have billeder, alt og videoer, alt, Malle. Malle, hun er så sjov. Jeg har kun billeder nogle gange. Jamen, Malle, hun har gjort det meget her på det sidste.
Ikke, Malle? Du er snart ligesom din mor. Jeg skal pølle om min dinosaur af. Lad os se. Lad os se. Wow, hvor lækkert. Det er en kop kaffe. Det ligner altså en kop kaffe, Malle. Put nu prop på, inden du får væltet den ud over min nye grå bænk der. Det er sådan meget mørk chokolade. Hvis det ryger ud over der, det ikke, så bliver jeg ikke så happy. Ja, men jeg tror... Vil du ikke være sød og lægge den her på køl, Malle? Den skal altså ud og have noget... Bare i køleskabet? Ja, tror jeg, den skal have køl. Så kan du åbne din dukke lige om lidt. Jeg synes også, det var en sød dukke, men jeg synes, at Marie-Sophie har så mange dukker, men Malle, hun ville have den. Jeg synes, det var god, mor. Ej, det er et godt billede. Måske lidt uskarp. Husk at holde det helt stille, når du trykker skarp. Jeg er jo ikke, fordi man skal jo hive den her. Åh, men det er også et meget fint billede. Ikke? Nå, du skal da ikke slutte. Hvad er det? Det er mig. Nå. Og du skal se, er det sjovt. Hvad er det? Det er mig. Hej. Nå, Malle, du skal åbne dukke Lisa. Ah. Nej, hun hedder Evi. Evi. Ej, hvor er det? Hvor er det mig? Nå, du bestemmer. Jeg vil ikke have, hun hedder Evi. Nå, så bestemmer du dig selv, hvad hun hedder. Må jeg lige få en lille bid af jeres musli bar? Jeg skal lige smage, hvad den smager. Og hvad skal vi lave her om lidt? Jeg skal lige have en lille bid af det her. Vi skal ud og bage pandekager. Hvor kan du gætte, hvem det skal vi væk far og have pandekager. Hvor kan du gætte, hvem det her? Jeg er søster. Det er mig og mig. Ej, hvor sjovt. Jeg slætter. Og nu har du selv at lave, Sofia. Ja, og mig også. Men det er mig, der lyser. Mm, ej, hvor er det sjovt. Mm. Vi ligner meget hinanden, bare med nogle andre farver. I ligner rigtig meget hinanden i to. Hvor man kan se, der er nogen derinde. Ej, er der nogen inde på jeres side? Ej, må se. Hvem er det? Der. Er der nogen, der vil lege med jer? Nej. Kan man ikke det? Jo, men det burde være det. Det burde nogen, der gør med på billedet. Ja, vi kender dem ikke. Nå, ej, hvad er det sjovt. Altså, hvad man ikke kan i dag på en iPad, det er jo helt vildt. Så skal du lege med dukke Gudrun der. Malle. Skal hun hedde Gurli? Mor. Nej. Kan du gætte, hvem der er med mig? Er I rysjevand? Ja, kan du gætte, hvem der er Holly? Med mig? Nej. Nå, Holly. Hvem der er med i? Undskyld, det er hende med det gule hår. Nej, det er mig. Nå, det er og dig. Det er mig. Nå. Mor, det der er mig. Ja. Men ja, men bare lige så I ved det. Ja, det er mig på det rød, men det er mig. Det er på grund af, jeg har ikke det der hår mere, nu har jeg lyst hår. Hvordan kommer de så abonnenter ind og laver det der sammen med jer, hvis de vil det? Jeg har det samme hår nu, på grund af, før havde jeg det der, men nu har jeg skiftet om til lyst hår. Men hvad skal de så abonnenter gøre for at lave det, I laver? De skal først være venner med os. Ja. Og så trykker de på den grønne. Jamen, hvad hedder det? Spillespiller, hvor I laver Roblox. Det der? Roblox. Stadigvæk? Ja, det er det, der hedder. Det hedder det altid. Men er det det, vi spiller? Okay. Nå, ja, hvad ved jeg som mor, altså? Jeg synes, at jeg spørger Malle, det er et nyt spil, men det hedder hele tiden Roblox. Nej, det er ikke et nyt spil. Nej, det har vi stået. Malle og Fia, I har altså også en bolle bagved. Hvad er det? Et øje? En fugl? Eller? Nej, det er mig. Er det dig? Det er bare ikke sådan noget. Nå, jamen altså. Men prøv at høre her, Pia. Vil du ikke lige pakke hende dukke Gudrun ud? Og så kan vi gå og lave pandekager. Undskyld. Hvad skal hun hedde? Skal hun hedde Gurli? Skal hun hedde... Hvad skal din dukke hedde med? Jeg troede altså ikke, du ville have en duk til mig. Jeg har så mange dukker. Så tror jeg, du skal lade være til at ud i bassinet. De får sådan noget ulet hår ud i bassinet. Hvad er det? Chokolade? Ej, var det ikke dem, jeg engang fik i mors dagsgave? Jo, det var det. Jeg henter din tak. Er det ikke godt lige, jeg har gjort det? Jo, det er meget flot taget billede. Det er jo helt klart det billede. Mor, se. Mor, du skal lige se, når jeg slukker. Ja. Og så, se. Ej. Så gør det her, så har jeg... Wow. Så, og mor, så gør jeg det her. Ej. Så har jeg det. Og jeg vil sige, det var altså et meget klart billede, Sofia. Kunne du se det? Det var helt klart. Hvor var den der saks, du brugte til mors? Den finder jeg, Malle. Men Malle og Fia,
Jeg skal lige sige, Mosh, jeg har lige set dukket Gudrun, inden vi slukker videoen. Hvad skal hun så hedde? Må jeg ikke kalde en dukke Gurli eller dukke Gudrun? Nå, må jeg bare lige se din dukke. Fordi vi slukker videoen om lidt, så må du selv pakke hende ud. Hun har nemlig en ballon. Var det ikke det, du faldt for, Malle? Jeg synes, jeg faktisk er sødt. Jeg skulle lige mærke hendes ballon. Men jeg også mærke. Jamen, det er ikke sådan en blød en. Nej, det er det er plastik. Hun er også fin. Og hun er sød, Malle. Ej, der står happy birthday i håret på hende. Det er jo fordi, hun har fødselsdag. Ja. Der står der happy birthday. Det har jeg altså ikke set før nu. Hørte jeg. Jeg troede, der stod nytår. Sofie, jeg troede, det var nytår. Hvorfor var der sådan en lavkage? Jamen, jeg må godt få et billede af hende. Ja. Hvad skal vi kalde dukken? Vi skal kalde hende Lisa. Dukke Lisa. Okay, det er også sødt. Men er I med på? Men han bare sådan der. Hvad, skal du også være YouTuber og blogger ligesom mor, Sofia? Eller skal du være tandplejer, som mor også er? Mor er også uddannet tandplejer, jo. Jeg skal være YouTuber. Jo, synes du, det her er blevet godt? Ja. Ej, Sofia, du er god til at stille skarp nu. Det var flot. Mm-hmm. Nå, men nu går jeg ud og gør klar til pandekærne. Og så vækker vi faren, når vi har lavet pandekager med vaniljeis og jordbær og hembær. Jeg går hen til noget vand. Hov, hov, vi skal sige hej, hej. Okay, hej, tak for det, sådan. Ja, så smager.